Det er bare fest. De snakker slet ikke med Dimitri eller Malte mere. Oh shit! Det kom fra Sniper Hill. Ej, for... Ja. Fuck. Hvad? Kom dreng, der er en lille coast clear. Ja, der kommer ikke nogen. Vi stopper bag det her hus her, okay? Arthur. Jeg synes, jeg er stressende, når du ikke svarer ind, når man er i combat. Fuck! Chok! Fuck, hvor jeg er ved at skyde bukserne der. Ja, jeg ved det ikke, men hen på henbroen. Jeg ved, jeg har ikke... Jeg skulle lige. Jeg hørte det godt. En over i lejligheden overfor, så jeg kan med. Bare hold øje med ham der på taget også. Der er en der på taget, ham på taget stikker hovedet op. Han på taget stikker hovedet op. Ja. Han skyder efter mig. Jeg tror mere det er mig, hvis jeg skal være helt Nej, det er mig. Pause. Hun er lige ved siden af mig med. Jeg fik ham. Stærkt. Hold øje med ham der dernede. Der er en til, der skyder. Pas på. Der er to op på taget. Ja, der er en dernede. Der er en dernede igen. Samme sted igen. Jeg kan ikke stikke ud der, fordi så bliver jeg skudt af ham der på taget. Ja, ham på taget, han står ikke op med mere. Hvorhen på taget står han? Til højre. De skyder efter mig nu, fordi nu er jeg lige pykket af scenen igen. Men bare skift vindue. Jeg fik ham dernede på en af etagen, tror jeg. Stærkt. Skål det en zombie. Jamen, de kan ikke ramme mig i mit vindue, for jeg sidder mellem der, og de kan ikke se mig i det andet på træet. Jeg sidder helt vildt godt til at få ham op på taget. Jeg kan ikke se nogen af dem lige nu, okay? Nej, ham på taget ligger i hvert fald ned. Der er to op på taget. Jeg har plukket den ene. Jeg er ret sikker på Ja, jeg tror jeg fik ham der var også på en af de første etager der. Okay, men der er kun én udgang for den der lejlighed, det er den der, ikke? Jo, men der er også en over i lejligheden til venstre. Jeg holder øje med taget. Jeg holder øje med døren nu. Hvilken klan kan det være? Okay, hvad siger du? Der er en i lejligheden til venstre? Ja. Jeg har bare ikke rigtig long distance våben i forhold til jer to. Kan du så holde trapperne? Jeg kommer ned til første etage med mig. Hold trapperne, for jeg tror også det er derinde de flanker nu. Dude, det er meget vigtigt at du holder de fucking trapper. Jamen jeg kan også løbe ud foran Skal jeg holde vores trapper, så de ikke kommer ind? Ja, hvem er der løber rundt? Det er mig, der går rundt ovenpå. Det er mig, der går rundt ovenpå. Undskyld, hvor var det du siger sidst derhenne? Han er over til venstre, nederste etage. Okay. Eller nederste etage, over i rummet over til højre. Og kan du se ham? Nej, jeg kan ikke se ham, fordi han står imellem to rum, hvor han kan sidde i tredje person og klub. Jeg tror, jeg løber op igen nu på øverste. På øverste? Ja, for at se om... Kan man så godt se ned på den anden øverste? Du kan godt se på den anden, eller på deres, som er tag nærmest for den øverste. Okay, det kan jo måske godt være, at jeg skal gøre det, for jeg kan plukke ham der. Du kan se over på taget, du skal bare huske at kravle inden. Fordi deres er lidt sådan under vores. Okay, skal jeg gøre det? Skal jeg kravle op? Ja, kom herop. Ja, man kan se. Ja, jeg kan se ham, der ligger og kravler rundt op på taget heroppe. Okay, fint nok. Okay, nu er jeg inde i toilettet åbenbart. Jeg kan se ham. Han stikker hovedet op. Jamen, jeg kan ikke skyde ham lige nu, jeg er på vej til vej, jeg Ja, fuck, MP, kom herop, skynd dig. Ja, jeg skyder mig, hvad jeg lægger. Okay, jeg tager skud på ham så. Jeg tror det... Er du... Han læser lige ned. Okay, jeg kommer op til det. Jeg er på øverste nu. Okay, kom ind, kravl ind til mig. Hvad for en er du i? Hvad for en er du lige foran? Lige til højre, lige når du kommer ud til højre. Højre. Så kravl ind til mig, læg dig ned og kravl. Jeg kan ikke se dig. Allerøverste, ikke kravl. Og du kravler op ad stigen også? Nej, ikke op ad stigen. Bare løb ind i det bagerste rum. Der hvor du sad til venstre før. Eller til højre? Nej, jeg kommer op på trappen til højre. Okay. Så ind i det rum du var i før. Så kravl ind. Men der er ikke noget jo altså. Jo, bare løb ind bagerst. Løb ind bagerst til højre. Helt ind bagerst til højre. Ja, så jeg ved ikke hvor snart. Du er nødt til at komme ud til trappen. Oh my god, det kan jeg ikke lige nu. Jo, kom nu, få lige fat i ham. Altså, jeg ved ikke hvor fuck du er sådan, du løber op ad toppen af trappen. Så løber du ind bagerst, præcis som du gjorde før.
Til højre, eller hvad? Der er Til 3 rum, højre. jeg kan vælge imellem. Ikke helt til højre, men til Der højre. er du. Du er foran. For Her. helvede, din idiot. Du er foran, Det og du er er ikke også til højre herinde. Nej, du er foran. Jeg sagde bare, gør det samme som før. Det er kravler her. Du husker at holde dig sådan helt ind til væggen. Okay, kan du se ham derovre? Nej, nu kan jeg ikke se ham. Jo, jeg kan godt se ham. Han ligger lige for. Lige nu kan man ikke se ham, men Kan han du komme ligger længere frem? Kan du komme længere frem? Ja, han ligger, nogle gange kan man se hans backpack. Jamen, altså, jeg sætter mig op her, okay? Nej, lad være med at sætte op, lad være med at sætte op. Jo, fordi han kan ikke ramme mig, hvis jeg er blind vinkel fra ham. Kan du se ham? Han ligger og kravler rundt op. Jeg kan godt se ham. Altså, jeg sætter mig ned. Jeg sætter mig op her i blind vinkel frem, så min måde frem støtter, okay? Jeg tror, han prøver på at kravle ned. Han prøver på at kravle over til trappen for at komme ned. Kan du se ham? Du kan måske godt tage to skud nu. Okay, Jacob, jeg kan ikke se nogen andre i resten. Man kan se sådan Der er en første spot derovre her. til venstre i den lejlighed, Arthur. Jeg kan ikke se ham endnu, nej. Og det værste er, at der er så fucking mange, og jeg ved ikke, hvad resten af dem er. Nej, det ved jeg godt. Jeg kan godt se, at der har været fucking mange derovre. Hvor sindssygt jeg giver. Skød du, MB? Ja. Du ramte Nej, ikke. det skyder. Nej, det er lavet nu. Okay, han prøver på at kravle ned og træde stigen. Det er det, han prøver på. Jeg kan godt plukke om det, du Bare... Nej, du rammer over. ved hvad? Bare lad være med at give din position væk, hvis du kan undgå det. Ej, prøv at... Okay, men jeg har min position. Du skal skrue ned på zeroing for den. Lad nu være med at lag for fuck computer. Jeg får ham headshot lidt sådan her. Kom nu! Jeg stepper ham i hovedet! Der kommer en zombie op, Jacob. Kan du så ned? Pas Jeg på, døde. Abe. Jeg er døde. Ja, det er det, jeg sagde. Du skal passe på. Fuck. Der er 2 op på taget. Jesus Det var Christ. det, jeg sagde. Du skulle lade være med at stikke hovedet op og give din position væk så hurtigt. Ja, og jeg var lige ved at ramme ham i hovedet, så det var det surt. Så tag min motion. Og du fik lidt combat-træning i hvert fald. Ja, det gør jeg. Tag min motion. Ja, det gør jeg også. Der er en herinde, der er en herinde. Er der en herinde? Er du på vej op, eller hvad? Han var kommet ind. Hvad? Han var herinde. Er han på vej op på øvre etage, eller hvad? Wow! Fik han dig? Ja, Lort. det er ikke om, han har fik mig. Jeg kan ikke forstå, hvis du mumler. Jeg tror også, jeg dræbte ham. Jeg fyrede helt AK-magasin. Ja, man kan godt høre. Nej, ikke det, man kan godt høre det. Ej, hvor er det sur røv, seriøst. Fuck. Det var god combat, det der gutter, det var. Der var fucking 7 mennesker for helvede. Er vi om det var god combat? Ja, det var Jeg ikke. synes fandme, det var god. Jeg synes, det er de bedste combats til dem, hvor du alle kommer ud af. Men det er stadigvæk fedt, vi har et hus, de har et hus, så det gør krig til. Ej, hvor er det sur røv, jeg ikke nakker ham der, seriøst. Men han havde Han en er stadig ballistik. dernede, Jacob, jeg kører. Det kunne være, at han har brækket ben, Arthur. Men næste gang, så skal du være med at stikke hovedet op så tidligt, før du er sikker på Ja. et shot. God, sådan spawn det værste sted overhovedet muligt. Og hvis I kan, så må I godt skynde jer herover, fordi så... Jeg siger, der er noget vand. Hvis jeg ikke respawner tæt på, så... Det var så stod vi heller ikke skiftet position til sidst. Jeg fik ham. Så Jeg fik en af dem. vil jeg tage op og tage motion og plukke ham op. Jamen, han har også en motion her med. Med Gilly kommer. Nej. Der er en til, så er der Ja, en. det tror jeg nemlig gerne på. Der er en til med shotgun. Eller noget vand. Jeg har spawnet Electro. Arthur? Ja? Hvis jeg skal tage et run hele vejen til Tjørno, ikke? Ja. Så bliver du nok nødt til at putte livet af vores ting. Eller tingene af vores Jamen, det liv kan her. jeg ikke lige nu.
Og i dag er lige skud med shotgun der i nærheden. Kan man tv godt sættes op til at se film? Ja. Jakob, har du hørt det for en af dem? Ja. Men Arthur, hvor ligger du henne? Jeg sidder på øverste etage lige nu og camper trapperne bare. Men, okay, så er du stadigvæk op der, hvor jeg døde. Nej, jeg er ikke helt deroppe. Den er der nu. Ved du? Nej, han er ikke død nu. Fuck, han fik mig. Jørgen?